and I can't wait to finally explode. The big bang, the reason I'm alive. When all the stars collide in this universe inside. The big bang. Hej elever, og velkommen til fysik. I har svaret på spørgsmål i dag, og dem skal vi bare lige gennemgå. Og første spørgsmål er universet uendeligt? Christine? Ja, det er det. Emilie? Og det bliver faktisk ved med at udvide sig, eller det udvider sig nu, og det udvider sig med en konstant, og den konstant ligger lige omkring 1. Og man ved faktisk ikke, om universet bliver ved med at udvide sig, eller om det vil implodere, eller det vil holde op med at udvide sig. Og så bare blive som det er. Det kommer an på, når de engang helt finder ud af, om konstanten er 1, under 1 eller over 1. Hvad så med universet? Er det uendeligt gammelt, eller hvad siger man til det? Katrine? Nej, universet det var ikke uendeligt gammelt, men det var omkring 13,6 år, milliarder år gammel, man regnede med det var, og det var sådan mål fra der, hvor Big Bang det var. I den video, jeg har set til i dag, der nævnes der noget med en afstandskvadratlov. Hvad menes der med det? Katrine? Var det ikke noget med en formel? Jo, noget med P0. Og jeg har formlen lige her, det er L er lige med P0 divideret med 4 gange pi gange RN. Kom op og skriv med tavlen. Afstandskvadratloven lyder, for enhver strålingskilde vil intensiteten af stråling aftage med kvadratet på afstanden fra kilden. Er der nogen, der kan se en fejl op på ligningen, der står på tavlen? Ja? Og det skulle have været et i stedet for et L. Yes. Hvad er sammenhængen mellem galaksers hastighed og afstand fra os? Emilie? Sammenhængen mellem galaksens afstand og hastigheden, den er ligefrem proportional. Og hvad vil det sige at være ligefrem proportional? Katrine? Det vil sige, at den er konstant i forhold til den anden. Altså hvis den ene vokser, så vokser den anden. Altså i samme forhold. Så ja. Yes. Hvad er Hubbles-konstanten for noget? Christine? Den ligger mellem sådan cirka 70-71 km i sekundet m/sek. Og hvad er m/sek? Det er 3,09 gange 10^19 km. Ja. Er vores solsystems placering speciel? Katrine? Ja, det tænker jeg, den er. Emilie? Ja, det er den der, fordi når vi arbejder med rødforskydning, så er det derudfra, at det lys, vi måler i forhold til vores univers. Hvad er rødforskydning? Christine? Det er lysbølger, der forstrækkes. Kan det nu også være helt rigtigt, piger? Fordi hvis vi nu var på en anden galakse, så ville vi jo også stadig kunne se rødforskydning. Så derfor er vores solsystemsplacering ikke speciel. I can't wait to finally explode.